Da du blev født, var du bare instinkter. Du kunne æde, skide og græde. Men med tiden begyndte din krop at bevæge sig rundt i verden og gøre sig erfaringer. Og efterhånden som du gjorde dig nye erfaringer, begyndte din hjerne at danne synapser. Du begyndte at lære. Du lærte at forbinde små tegn med sproglyde. Du lærte at koordinere hånd og øje. Og alt imens blev din hjerne ved med at udvikle sig mere og mere. Du holdt aldrig op med at lære. Lige meget hvor du var der noget nyt, din hjerne kunne sætte sammen. For eksempel, at en sofa og fjernsyn passede rigtig godt med chips, og hvis du havde været ubeskæftiget mere end 3 sekunder, så var det dejligt at kigge på en lille skærm. Som voksen lærte du at arbejde ved en computer, mens du tjekkede e-mail og sociale medier 75 gange på en dag. Og du lærte, hvordan man slappede af, når man havde haft en hård og lang arbejdsdag. Og en dag opdagede du, at meget af det, du havde lært, faktisk ikke gjorde dig særlig glad. Og du besluttede dig til, at du måtte gøre et eller andet. Du begyndte at tage dig sammen og holdt op med at stikke af fra dine vaner. Og det, du opdagede, var en helt fantastisk podcast, som hedder Vaneinstituttet og har en rating på 4,9. Og du lyttede til den, og det, der skete, var, at dit liv umiddelbart blev bedre. Du opdagede, at du begyndte at aflære nogle af de vaner, som havde plaget dig, og til sidst endte du med at løbe ud mod den nedgående sol, mens du lå af lykke. Vaneinstituttet. Hør den, hvor du har for vane at finde podcast.